der er bare noget i at få nogle sådan, naturlige reaktioner, og der er griner, i stedet for at det bliver sådan... Opstyltet, ja. Og det er jo også klart. Fordi, altså noget af det, som ved vi for data og indsigt i Bolus, altså det kan være... der er mange, der kan synes, det er svært at tage fat på en arkitekt, fordi det bliver så... Det kan være noget, man gør, hvis man er helt vildt rig. Ja, eller hvis præcis. Man skal... De vil sikkert ikke synes, mit helt almindelige hjem er spændende. Og, det møder jeg. Ja, det møder det der med at gøre dig og jer folk tilgængelige. Og, det er ikke så. Ja, ej, men... Så det kan være, du må tage skoene af. Nej. Jeg vil bare sidde bare Nej, men det hører jeg jo bare virkelig tit, at dem der, du ved sådan, jeg ved ikke, hvordan det fungerer, det der med en arkitekt, men, og så tænker man, og det er jo derfor, jeg også så tit har lagt, at jeg bruger ikke det der med før- og efterbilleder, altså, jeg bruger mere det der bygherreudtalelser, at det er Emma og Christian, der har skrevet det her, altså, fordi det er jo fint, altså jeg går igennem og filmer Emma og Christian, og så skal jeg sige det, men der er bare noget i det der med, at det er helt almindelige basic ting, og en gang så kan man se, at der er nogen, der har brugt virkelig lang tid på at rydde op. Ja. Og så kan man sige, altså så er det jo sjovt nogle gange at sige sådan, ser jeres bryggers altid sådan her ud? Nej, det gør jeg faktisk. Ej, det ser aldrig sådan her ud. Det er dårligt så. Okay, det var ikke for at afbryde, det var bare lige... Det var en tester. Nå, skal vi komme i gang? Nu skal jeg lige se, hvis du lige prøver at kigge på mig herovre lige først. Ja, det er slet ikke mig, du skal kigge på. Herovre. Jeg tror, jeg stiller mig herovre. Okay. Så det er bare mig, du skal kigge på, når du svarer. Også selvom Maria stiller spørgsmål. Så jeg kommer til at sidde sådan her. Ja. Så skal jeg skal stadigvæk fokusere derovre. Ja, det er også mig, der bare skal sidde stille. Ja. Du skal bare være dig. Ja, godt. Jeg prøver mig. Der kommer lige en lidt mere generel spørgeramme til at starte med. Det kommer vi til. Og så noget, der er sådan lidt mere specifikt på det hus, vi er i. Eller sådan. Ja. Nu er det jo ikke, hos de andre arkitekter har vi været hjemme hos dem. Så der har det været lidt mere personligt. Det bliver jo så ikke her. Men det bliver jo i forhold til casen noget af det. Ja. Og ellers så svarer du bare, hvad der falder dig ind. Altså, det er ikke Nej. På den måde kvantefysik, det her. Men lad os prøve det af. Ellers så tager vi det om. Ja. Godt. I dine øjne, hvordan kan vi bo mere bæredygtigt på en måde, der giver mening? Både arkitektonisk, økonomisk og klimamæssigt. Det kan vi ved at bevare noget af alt det, vi har. Og i hvert fald give os tid til at tage stilling til det. Inden vi sådan, bare sådan, som sådan ren automatpilot river alting ud. Smart. Jeg får dig til at sige det en gang til, hvor du siger, at vi kan bo mere bæredygtigt, eller i mine øjne kan vi bo mere bæredygtigt, hvor du bare starter sætningen ud sådan. Ja, og hvordan du sagde bæredygtigt. Arkitektonisk, økonomisk og klimamæssigt. Det var et skide godt svar. Det var bare lige starten der. Ja, hvad fanden sagde jeg egentlig? Vi vil bevare mere. Ja, alt det vi har. Bevare mere, så hvis du bare kan sige, i mine øjne kan vi... I mine øjne, der kan vi bevare... Nej. Mere bæredygtigt. I mine øjne, der kan vi bo mere bæredygtigt ved at bevare noget af alt det gode, vi allerede har. Ved at få øjnene op for de værdier, som er i det, inden vi sådan bare per automatpilot for menneskenes skyld, for vores kulturarvs skyld, for klodens skyld. Altså der er jo så mange gode grunde til at finde de bedste løsninger. Men jo i høj grad for menneskets skyld. Der er så mange kvaliteter i det, vi allerede har. Så man spilder jo enormt mange penge og tid og sådan noget på at kaste det væk, der allerede er, inden man finder ud af, hvordan man kan bruge det. Jeg har en uddannelse, hvor jeg også som restaureringsarkitekt har en metode, hvor det netop handler om at kunne aflæse og sådan registrere og dokumentere det, der allerede er. Og så på baggrund af det finde ud af, hvordan man så kan tilpasse det til det
til den brug, der skal være. Men jeg kan også være med til at udfordre dem, der står på den anden side og tænker, at det er jo sådan her, man gør. Og spørge ind til, hvordan er det, I gerne vil leve. Godt. Hvordan Smiler jeg alt for lidt til sådan? Nej, du ser rigtig godt Okay, ud. det var mere, fordi jeg kunne godt sådan se sådan lidt alvorligt, sådan lidt skrab ud. Men det har er jeg jo lyst til. sådan alvorligt. Ja, Det er. det er en alvorlig Vi skal sag. have nogle klip ind imellem, hvor vi er et grin. Ja. Men man kunne også godt sige noget om, hvor fedt det er. Hvor fedt det er at arbejde med de her hus. Altså, fedt det er at arbejde med hus, der har sjæl og historie og præg og alt muligt andet. Hvor fedt det er at arbejde med de mennesker, der ligesom er åbne for at finde ud af, hvordan skal vi bebo det her hus. Altså. Super nice. Hvordan kan du som arkitekt være med til at ændre måden, vi ser på vores eksisterende bygninger, så flere får øje på potentialet frem for bare at rive det ned? Hver gang jeg rådgiver husejere, sådan, der føler jeg jo, at jeg kan åbne nogle øjne for, at man kan se tingene lidt på en anden måde. Fordi vi jo ellers bliver meget påvirket af alt, hvad vi sådan bliver præsenteret for, som er sådan i en markedsføringssammenhæng. Så på den måde. Det er så fint, Mogens. Fik du den med? Så det er et ægte hjem. Ja. Det er også super biogen, det er jo. Ellers så skal jeg svare på gang. Men du spurgte til sådan noget biogen materialer, vi tager den bare ikke. Og råbe her. Prøv lige at spørge mig igen. Okay. Jamen, det var hvordan du også som arkitekt rådgiver dine kunder til at bruge brændenland. Jeg er hele tiden et skridt foran her. Det er de biogene og de biobaserede. Ja, det var de materialer der. Og noget med, hvordan du som arkitekt kan få dine kunder til. Og så kan det være, at man faktisk slet ikke behøver at... Det kan være, at det har en sindssygt høj kvalitet. Og det kan jo netop også være, at det har... At man kan se på for eksempel en pænt fineret dør. Kan man høre? Jeg tror ikke, man kan høre. Men så det er jo assistent. Jeg håber bare, det stopper, når vi skal ud. Men altså, den så. Undskyld. Nej, det var bare, han var på toilettet. Det var skyld. Det var skørt! Det var godt payoff på den. Jeg tror, det var havl. Hvad var det? Hvad snakkede vi om nu? Undskyld. En dør, der Nå, ja. Tror jeg, du... Ja. Hvad var spørgsmålet, det var? Kunne jeg det måske lige først? Det her med at genbruge materialer, i stedet for at købe nyt, og hvordan du så rådgiver dine kunder i forhold til. Som restaureringsarkitekt, så er det, jeg ligesom er blevet oplært i, er jo i høj grad de biogene materialer. For det var det, som vi tidligere byggede med. Der byggede vi med strå og træ og kalk. Og, altså det var jo på en anden måde en fuldstændig integreret naturlig del i at bruge det. Og det tror jeg, der er mange, der ligesom er blevet aflært. Men det handler jo også om, at det er materialer, hvor huset kan ånde, og hvor man selv har det bedre som i et godt indeklima. De biogene materialer kan jo godt være noget, som ikke er det første valg, fordi folk ikke er vant til at se det i et byggemarked. Det har ikke været det, de har hørt mest om. Så der kan jeg jo være med til at hjælpe dem til at finde ud af, hvordan de kan bruge de her materialer, eller hvordan de kan få håndværkere til at bruge dem, og hvordan de skal bruge dem rigtigt. Fordi de biogene er ikke mere besværlige end de konventionelle mineralske. De skal bare lige på samme måde bruges rigtigt, men det giver jo også en masse fordele for dem, der bor i huset og bor med de her sunde materialer, som giver godt indeklima og også patinerer bedre på mange måder, isolerer mindst lige så godt, og som giver åndbare huse. Jeg kan hjælpe
mine kunder, dem jeg rådgiver, ved for det første at se på det, der allerede er til stede. Så en ting er jo at genbruge noget et andet sted fra, men det handler også i høj grad om at kigge på det, der allerede er. Og se, kan vi bruge det, der allerede er til stede på en bedre måde. Og måske også få dem til at se, at den finerede dør, som har holdt i 50-60 år til et helt familieliv, hvor flot den er, stadigvæk står. Og at det at skifte den ud til en ny dør, hvid dør, som måske slet ikke kan optage det samme liv igennem det. Så den dør, kan man jo også godt sige, den har bevist sin levetid. Og den kan jo garanteret måske bare vaskes af, eller måske står den bare rigtig flot, som den allerede er. Ja. Super. Og så kan den jo flyttes til et andet sted i huset. Jamen, jeg tænker sådan helt metodisk, har jeg jo også arbejdet med at registrere, hvad det er for et hus. Så der er sådan både det rent fysiske, hvad er det for en type hus, hvad er det for en periode, hvad er det for nogle materialer, der er brugt. Så er der også sådan det man ikke sådan lige kan se med det blotte øje, som man måske kan se på nogle tegninger, eller man kan undersøge ved at finde ud af, hvem der har boet der før. Og så er der sådan det oplevede, den der følelsen af at være i rummene og se, hvor er der, altså kan man næsten se spor. Hvor har man siddet, hvor har man gået af dem, der har været der før. Så jeg tror, det er meget forskelligt, hvad man kigger på, alt efter hvad hus det er, og især hvilken stand det er. Altså nogle steder, så er det jo, altså så er der jo skønne ting over det hele, og andre steder, så kan man jo godt se, at der er noget, der altså er kommet til, som måske ikke fungerer, eller som ikke fungerer for den familie, der skal flytte ind, men hvor man så kan finde ud af, hvad det er for nogle løsninger, man kan lege med, der kan få det til at fungere. Jamen, måske smitter min begejstring. Det kunne jeg jo håbe, at det gør. Men jeg tror også, at jeg nogle gange kan godt prøve at pille nogle af de der fordomme fra hinanden, fordi de jo som regel er kommet af et eller andet. Altså, sådan nogle finerede vægge, som er her, de er blevet kaldt for cigarkasse. Altså, det er blevet talt ned om med nogle sådan negative ord. Men når man så siger, at det er jo også en fantastisk tekstur, det er en enormt dejlig varm farve, det er jo et naturligt sådan karakter, det har fra skov og alt det andet, man ligesom jo steder, man godt kan lide at være, steder vi trives i, så der er noget tekstur. Så når man sætter nogle andre ord på nogle gange, så kan det godt være med til at rykke ved nogle af de der fordomme, vi har, om hvordan at noget skal være for at være godt, eller at det nødvendigvis skal være nyt for at være godt. Det er jo klart, at der er jo ældre huse, hvor der er nogle ting, hvor man bliver nødt til at gøre noget, og altså, hvor man ikke bare kan nøjes med at gøre rent og flytte ind. Men jeg prøver at for det første give det tid for at finde ud af, hvad det er, og så bruge den tid på at få afklaret, hvad det er, der er nødvendigt at gøre, og så gøre det med kvalitet, så det også kommer til at holde i lang tid. Og så er der jo noget i det her med, at når man ligesom skal skifte noget, at man så finder ud af, at hvis man ikke behøver at skifte nær så meget, men mindre, så kan man jo prioritere pengene til at vælge noget, der virkelig også giver værdi. Og det kan jo godt være noget, der har et andet udtryk, end det, der allerede er. Men så kan man vælge en høj grad af kvalitet, som man jo så også kan fornemme bagefter, frem for at skralde det hele, og så står man altså og skal have råd til alt igen. Det tror jeg der, hvor man virkelig kan være at både tage sig tid til at finde ud af, hvad det er, man bevarer, og hvad det er, man passer på, og hvad der ikke fungerer, og så bruge den tid på at planlægge, hvordan laver vi den bedste løsning, altså til fremadrettet, og kunne bruge det. Og hvor lang tid vil du give? Jeg har sådan en klassiker med at sige, at hvis man i hvert fald venter et år, så kommer man ligesom til at se og bo med årstiderne skiften, hvordan solen bevæger sig hen over himlen, både i løbet af dagen, men også i løbet af årstiderne. Solen står jo ikke det samme sted
i november, som den gør i juni. Og der er jo også lidt en tendens til, at hvis man køber et hus på et tidspunkt af året, så har man en idé om, hvad det er, der er brug for. Men er det på en anden tidspunkt af året, så kan det godt være, at det var en ret anderledes idé. Så på den måde kan det være virkelig vigtigt at prøve at give det tid, hvis man nu kan. Der er jo absolut grund til bekymring. Så det er der jo. Der kan jo sagtens være ting. Men jeg tror bare, at tit så bliver der meget fokus på alt det, der er galt. Eller alt det, der er forkert. Alt det, der skal skiftes ud. Frem for alt det, der er godt. Så jeg tror, at der er rigtig mange, de kommer ind i et hus og forelsker sig i det. Så forelsker de sig jo også i nogle ting, som de måske ikke endnu har sådan kunne pege på præcist. Så er det en stemning, eller et lys, eller nogle elementer, eller nogle farver, eller et eller andet. Og ved at give det tid, så kan man jo også finde ud af, at der måske er faktisk rigtig mange ting, man ikke behøver at gøre noget ved. Eller ting, som man kan sige, det kan da godt være, at det er et ældre badeværelse, men det fejler ingenting. Så nu finder vi ud af, om ikke at det hjælper noget bare at sætte nogle andre farve håndklæder derud, eller at vi flytter vores liv derind i. At det i sig selv kan give noget til... Ej, hvor har jeg sagt det mange gange. Hvad har du sagt mange gange? Ej, vi har sagt så 100 gange nogle gange. Prøv lige at tage den igen. Men ved du hvad, jeg tror, jeg skal skifte et SD-kort. Okay. Så du elsker du bare. Ofte er det måske ikke husets rammer, der er noget galt med, eller som behøver at blive tilpasset ret meget. Nogle gange er det jo bare det, at man flytter ind med sine egne ting, sine egne møbler, sine egne billeder på væggen, og sit eget liv. Og at det er det, der skaber det hjem, som man faktisk drømmer om. Mange af mine projekter, det er jo folk, som køber lidt ind på min tilgang også. Så det er jo også mennesker, som i forvejen gerne vil se, tror jeg. Og derfor så er det jo også tit folk, som gerne vil se værdierne i det, der allerede er. Og på den måde er det jo altså det optimale genbrug, kan man sige. Men der kan jo sagtens være noget i det her med ligesom at prøve at få folk til at se, at det her det skal være en skydedør, i stedet for at der står en ekstra dør nede i kælderen, som er blevet pillet af her. Den kan konverteres til en skydedør, ergo så har fineren den samme patinering, fordi den er fra samme periode. Så i stedet for at købe en ny dør, så kan man få en dygtig håndværker til at lave det her til en skydedør ret enkelt. Ja, der er også masser af udfordringer. Det er jo også det, der gør det sjovt. Men der er lige så mange udfordringer at arbejde ved det, vi allerede har, som nyt. Altså den simple årsag, at det har jo en værdi i, at vi ikke har brugt penge på det. Men ja, der er jo udfordringer ved det, lige så vel som der er udfordringer ved at bruge nye materialer. Man skal vide, hvad man arbejder med. Men der er ikke flere udfordringer ved at arbejde med nye materialer, eller hold da kæft, den var svær. Der er udfordringer ved at arbejde også med de materialer, der allerede er. Men de er jo ikke mindre end at arbejde med nye materialer. Man skal jo vide, hvad man arbejder med. Og man kan sige, modsat nye materialer, nye elementer, nye døre, så kan man jo som regel se, hvad der også er holdbart. Hvad der patinerer smukt over tid. Så på den måde er der jo også noget, som man kan sige, det har jo ikke, det er ikke mere kompliceret at arbejde med det, der er. Tværtimod, så er det der jo. Så der er en klar fordel. Man kan jo lave som regel kan man jo lave et ret simpelt regnestykke. Har man lyst til at sidde så meget hårdere, og skulle bruge rigtig mange penge på, måske, hvis man gerne vil have noget lidt særligt, noget, der har noget karakter, noget, der har sin egen historie, eller sådan, altså, det skal man jo så ligesom betale for. Og så har det jo ikke engang den der originalitet alligevel, eller sådan autenticitet. Så det synes jeg er ret enkelt, men også bare rent kroner og øre. Vi river simpelthen så mange gode hus ned i det her land, og får ringere og mindre holdbar kvalitet tilbage. Om vi river mange hus? Nej, vi river bare alt for meget godt ud. Altså. Vi river 3 hus ud om dagen. Ja, det er det. Det var bare, om jeg blev for sur der. Jeg synes, jeg kommer være lidt sur. Ja.
Og det er bare fordi Maria, hun har jo ligesom sidste gang hun mødte mig, der var... det var fordi, der sidder bankmænd. Vi behøver ikke at snakke om bankernes moralske ansvar, Line. Ikke lige i dag i hvert fald. Det gør den dag. Men det er fordi, der sker noget op i hovedet på mig, når der er nogle bankmænd, der sidder og siger, at de ser som den neutrale rådgiver. Sikke noget ævl, så står der jo ved, vi tjener penge på at raspe dem ud af huden på unge børnefamilier og alle mulige andre mennesker. Så sig dog det. Lad være med at præsentere som om, at de sådan er med til at redde verden. Jeez, mand. Altså, jeg kan slet ikke have det. Jeg har simpelthen hørt for mange historier fra helt almindelige mennesker til, at jeg gider at holde min... Jeg synes jo bare, det er fedt, at man er sådan lidt konkret. Men jeg tror, at det er jo rigtigt, som vi også snakkede om, at vi bliver nødt til at fortælle om alle fordelene ved det her. Så det der med, at du stiller det spørgsmål med, hvad skal man ligesom overbevise dem om? Det er et simpelt regnestykke. Der ligger et hus, du køber måske til et hus til 4 millioner, men det har i bund og grund ingen værdi, fordi det har bankerne været lige sat, at det skal være cirka 0 kroner værd, alt det der står der, fordi de har interesse i, at du skal lægge et nyt hus. Så derfor så køber du et hus til 3 millioner og sætter på den grund, og så skulle det være 7 millioner værd. Altså, men nogen skal betale det. Og det, der står der, var det også bare i genbrug, ikke? Altså, det er jo på ingen måde nødvendigvis ensbetydende med, at der er mindre problemer i det. Så skal du bare skifte vinduerne efter 5 år, fordi garantien er kun 2 år. Den er der jo kun på de der bevægelige dele, hvis det er sådan, at de der vinduer så også bliver vedligeholdt på alle år, ikke? Men det er der jo ikke nogen, der fortæller dem. Man kan selv gå ind og kigge på garantien på Velfak, altså hvad der skal til. Det er jo helt skørt. Ja. Der er sådan en idé om, at nyt er godt. Eller... Ja, og vedligeholdelsesfrit. Det er også, altså vedligeholdelsesfrit, altså det er jo simpelthen det vildeste liv. Der er noget, der patinerer godt, og der er noget, der er holdbart. Men vedligeholdelsesfrit, det mest vedligeholdelsesfri er det, der kan vedligeholdes. Så er det jo altså noget, der skal på deponi senere. Altså så fylder vi mere på det der bjerg i Randers, ikke, som vi ikke har lyst til at have til at ligge nogen steder. Det gør ondt. Altså når komposit, de der komposithåndværkere, eller vinduesmestre, aluvinduesmestre, eller parcelhusene er jo især mit interessefelt, fordi at jeg, altså, ligesom det gik op for mig, hvor udskilte de er, og hvor virkelig mange værdier, der ligger i de her huse også. Så selvom jeg har arbejdet sådan traditionelt med bevaringsværdige og fredet huse, altså sådan oftest langt ældre huse, så er der bare virkelig mange værdier i det her også. Og når vi taler om parcelhusene, så kan vi jo heller ikke undgå at skulle tale om parcelhushaven, altså den matrikel, det ligger på, og ofte i et kvarter eller i en anden sammenhæng. Og jeg tror også, at det er det, at vi kan hurtigt komme til at tale meget om huset. Og hvis man graver sig ned i, skal det være den ene farve, eller skal det være den anden farve på de her fliser, og det er det eneste, man fokuserer på, så kan det jo godt være, at man tænker, nu har jeg siddet og kigget på de der grønne fliser hele tiden, og nu synes jeg bare, de skal være blå. Og så får man lyst til at skulle til at lave dem om. Men hvis man bare går ud og planter lidt ude i sin have, ser noget, der vokser op, så kan man jo skifte med blå og grønne og alle mulige andre farver blomster. Og se en forandring og en udvikling der. Det behøver ikke at være inde i huset hele tiden. Vi behøver ikke at forandre noget hele tiden i sådan materialer, der burde kunne holde rigtig lang tid, eller i rum, hvor vi egentlig bare kan flytte rundt på møbler. Nogle gange er det jo også bare, altså behøver vi ikke lave en kæmpe stor ombygning for at få et eller andet til at gå op, så kan det egentlig bare være at sige, at i en periode på 2 år, mens børnene lige har det. Konceptet for de her cases, vi laver, det kommer til at hedde arkitektens øjne. Da jeg lige var inde og kigge på din næse. Arkøje. Det var først i weekenden, jeg var sådan, kan jeg vide, hvor jeg har fået den inspiration fra? Hvor sjovt. Men det var jo kun fordi, det ikke skulle hedde mit navn, og der var alt muligt. Jeg synes, var det bare sådan en gang rødvinssnak, og så endte det i det. Vi sidder jo i Mogens hus, og han byggede det i 1970, og har levet her med sin kone og sine børn i 55 år. Og det er jo klart, at det har gennemgået, og jo også bevist, at det har ligesom kunne gennemleve alle de der mange forskellige faser, at hans mor også har boet her i en periode, og hans store børn har ligesom kunne
bo i deres egen del. Så det har jo også ligesom bevist, at det har levet igennem rigtig mange livsfaser. Det kommer det jo til forhåbentlig i mange andre familiers livsfaser, også fremadrettet. Så det er jo klart, at dem, der er der, jo også tilpasser nogle ting efter, hvad de har ønsker om og har lyst til. Og det vil jeg også sige, det er jo også det her, som husene rigtig ofte kan. De er ret gode til at være fleksible. De fjernede en væg mellem de 2 mindre børneværelser, dengang at den ældste flyttede hjemmefra. Så var der lige lidt luksus i en periode, at der var lidt mere plads til nummer 2. Og den væg kan man jo bare sætte op igen. Og hvis det var sådan, der kom en familie, som havde et ekstra barn, jamen, så er der også tit sådan, at man ligesom kunne sætte en væg op, så man ville kunne rumme det. Og det her skønne rum, som vi sidder hernede i, er jo også egentlig et birum, men jo som har vildt mange skønne anvendelsesmuligheder. Vi har jo helt sikkert et ansvar for at passe på de ting, der er allerede, og prøve sådan at hjælpe dem frem til at kunne holde længe, og også vedligeholde det, så det ligesom kan holde endnu længere, og måske faktisk bare langt længere tid, end man... Nej, det var en gang i år. Jeg tror, at når man som en ny køber af et hus, hvor der har været et levet liv i rigtig mange år, så er der jo også en stemning, man ligesom rykker ind i. Og jeg tror, at vi faktisk godt kan mærke den der stemning. Altså man siger til det her, hvis væggene kunne tale. Men jeg tror også godt, at man kan mærke den der stemning, og det jo også viser noget af det liv, man gerne selv vil have. Sjove dage sammen med venner og familie, og stille stunder og traditioner og alt muligt andet, som flytter med. Og dem kan man jo alligevel ikke sådan få en til en. Men man kan måske have noget af det der med i noget af det, der sådan ligesom sidder i væggene, hvis man ikke river det hele ned. Så man får noget historie overleveret. Og jeg tror, at den der overlevering kan være er også enormt værdifuld. Og det altså jo allerbedst, hvis man kan få dem fra dem, der allerede bor der. Og måske ellers få den fra naboer eller et eller andet, der kan fortælle om, hvem der har boet der. Der tror jeg også ligger rigtig meget værdi i, at man ligesom kan forstå huset. Forstå værdierne. Mit navn er Line Stougaard. Jeg er arkitekt, uddannet med speciale i restaurering. Har min egen lille tegnestue, der hedder Arkøje. Og arbejder primært med at rådgive private... Hold da kæft, det er svært. Jeg arbejder primært med at rådgive private parcelhusejere til at se værdier og kvalitet og potentiale i det, de allerede har. Hvad de kan gøre med det gennem forskellige livsfaser også. Underligt. Det kunne du da godt gøre kort. Det har jeg også gjort det langt. Det er faktisk en slappetest. Nej. Jeg klapper lige igen. Økonomien i det. Ja, jamen jeg har bare tænkt, at jeg nogle gange måske skulle tage og lave det regnestykke på at finde ud af, hvor meget har jeg egentlig sparet folk for, hvis jeg ville kunne lave det, hvor meget har jeg sparet folk for fordi at... Jeg tænker bare indimellem, så kunne det være interessant at finde ud af, hvor meget jeg rent faktisk har sparet alle de mennesker, jeg har været ude ved. For der er jo ikke sådan en garanti for, at man sparer penge, hvis man hyrer en arkitekt. Men hvis man hyrer en uvildig rådgiver og får noget sparring på de valg, som man tænker, man skal bare det, så vil man jo under andre omstændigheder måske blive mere forsikret om, at det er en god idé, det jeg gør, fordi det er jeg helt sikker på, og det kan være, at arkitekten slet ikke har forstået det. Men hvad det er, jeg gerne vil. Men jeg tror også, at man kan jo... Altså jeg kan meget tit pege på ting og materialer, elementer og detaljer, og så hjælper at sige, at det der, det kan sagtens holde lang tid endnu, eller vent der med det, til der viser sig noget. Men lige så meget også det her med at finde ud af, hvad for en rækkefølge skal man tage tingene i. Og være opmærksom på miljøskadelige stoffer. Se nu at få lavet det her til at starte med, så man ved, hvad man arbejder med.
Så der er også noget i processen, som bare, det er bare for råd til, hvordan man ligesom skal gribe tingene an, eller hvad for nogle materialer, man skal kigge retningen af, hvis man gerne også selv vil gøre det. Altså bygge selv. Det er svært at svare på, fordi der er jo virkelig også nogle arkitekter, som stadigvæk kører på den gamle måde. Så jeg altså, fordi at, man kan hurtigt komme til at få det til at lyde, som om vi alle sammen bare er det, og der er jo nogen, der også er spundet ind i alle mulige samarbejdsaftaler. Der er lige så mange forskellige arkitekter, som der er forskellige i alle mulige andre. Selvfølgelig. Ja. Så hvis man hyrer dig, hvorfor kan man? Jeg tænker, at arkitekter er nok lige så forskellige som alle mulige andre mennesker. Så vi har jo også forskellige tilgange, og vi ser forskellige ting og vurderer på forskellig vis. Selvom vi alle sammen helst skulle arbejde under rådgiveransvar i hvert fald. Så på den måde er der jo, kan man sige, der er jo ikke hold nu. Jeg er bange for, at du begynder at badmouth andre. Ja, det skal jeg nok lige få lidt på med. Det at hyre en arkitekt har jo ikke sådan en fast form. Man kan jo godt hyre en arkitekt til at tage en fra helt starten og hele vejen igennem og tegne alle ting helt ned i detaljer. Men der er jo også det, at man bare kan hyre en arkitekt til at komme ud og spare på de tanker, man selv har gjort sig. Og udfordre en og spørge ind og være med til at kigge på det, der allerede er. Så det kan jo godt bare være et par timers varighed. Og det kan jo så være, at man så har snakket sig hen i noget, hvor man så tænker, her kunne det måske være meget fedt lige at få lavet bare et par idéskitser til, kunne det være den ene eller den anden eller den tredje model. At faktisk var der måske flere måder at gøre det her på. Så det at hyre en arkitekt behøver ikke at være sådan en stor forkromet, kæmpe pakke, der er super dyr. Det kan faktisk bare være at købe et par timers rådgivning. Og få nye øjne. Og få nye øjne, ja. Kan du prøve at sige det? Bare lige det sidste. Med at det kan bare være et par timers rådgivning, så man kan få nogle nye øjne på det allerede eksisterer. Eller bare være rigtig god krøllet lige til sidst. Ja. Jeg elsker, I er vant til at lave sådan noget her, I sådan ser sådan nogle ting. Det at hyre en arkitekt kan jo også bare være et par timers rådgivning, et par timers sparring, for lige sådan at få sat nogle nye øjne på de tanker, man har gjort sig, på det, man har mellem hænderne.